Hej alle sammen, og velkommen til Gør det selv idéer. I dag vil jeg vise jer, hvordan I kan hækle et double loop halsterklæde, altså et halsterklæde, du kan have to gange rundt om halsen. Det er helt perfekt til det kommende efterår og vinter. Du kan se, at det garn, jeg har brugt, er ret tykt, og du kan også se den flotte farveovergang. Farverne er sorte og hvide. Hvis du vil se, hvordan du kan lave det her halsterklæde, og hvordan jeg gjorde det, og hvilke materialer jeg brugte, skal du bare blive her på kanalen. Og her har vi garnet. Det er fra Line Brand Yarns, Wool Ease, Thick and Quick, og du får brug for to garnnøgler. Med en garnnøgle kan du lave en hat, og hvis du har syv, kan du lave en sweater. 140 gram, 80 meter. Og den anbefalede hæklenålstørrelse er 9 mm. Jeg vil dog bruge min 12 mm hæklenål. 80% akryl og 20% uld. Og lad os se, hvilken farve det er. Og farven hedder Marble nummer 505. Og du kan se, at jeg allerede har hævet en lille smule af garnet ud, og jeg har taget det ud fra midten. Så lad os bare se at komme i gang. Jeg skal lige løse de her knuder, og så er vi så gået i gang. Og her kan du se, at garnet faktisk er to forskellige farver, som er snudet sammen. Den ene er hvid, og den anden er sådan en grålig sort farve. Og vi starter som altid med nogle luftmasker. Og i denne omgang starter jeg med 70. Vi starter altså lige med en lykke, og så har vi et lille smule garn hængende her, og så går vi så i gang med vores luftmasker. Og det lille stykke, der hænger forneden, er noget, vi væver ind, når vi er færdige. Og så laver vi så vores 70 luftmasker. Og du kan se, at hver luftmaske er meget stor, fordi garnet jo er så tykt. Nå, men vi fortsætter. Og nu har jeg så mine 70 luftmasker. Nu vil vi så forme en ring, så vi skal forbinde de to ender. Lad os lige tjekke, at der ikke er noget, der er fordrejet eller der er nogle knuder, og at det hele ser okay ud. Og nu da vi så har tjekket det hele, kan vi godt forbinde de to ender. Og det gør vi med en kædemaske. Lad mig lige vise jer det. Jeg går altså ind i den første maske her og laver så en kædemaske. Du går bare ind igennem og trækker garnet med dig. Du skal ikke gøre noget andet. Nu har vi så vores loop, altså vores ring, så kan vi godt starte med den næste række. Og jeg laver fire luftmasker for højden. Og nu springer vi altså den her maske her over. Vi går i stedet ind i masken ved siden af, og der laver vi en stangmaske. Lad os lige tale om, hvad jeg så lavede her. Jeg har fire luftmasker for højden, altså tre for højden og en, som så forbinder det næste sæt. Og så sprang jeg jo en luftmaske over, og så lavede jeg en stangmaske. Og nu laver jeg igen en luftmaske og springer en over, og jeg laver en stangmaske i den næste maske. Og så igen en luftmaske ovenpå, og så springer vi en over for neden, og så laver vi en stangmaske. Og vi fortsætter på den måde. Her kan du se, at vi startede med vores luftmasker, og så vores stangmasker, og luftmaske igen, og stangmaske, og så luftmaske og stangmaske, og vi fortsætter på den måde. Og jeg fortsætter på den måde, til jeg når enden. Så fortsæt endelig på den måde. Husk altid at springe en luftmaske over. Men spring ikke mere end en over. Og husk at slå om, når du laver din stangmaske. Jeg fortsætter og vender snarest tilbage. Så jeg er nået til enden,
og her kan du se de luftmasker, som jeg startede med. Jeg går lige rundt om de masker og laver en kædemaske. Og så starter vi igen med 4 luftmasker for højden. Og så slår vi om igen, og så går vi under den luftmaske, som vi havde i forrige række. Så i denne omgang behøver du ikke at kigge efter luftmaskerne. Du går bare igennem de 2 stangmasker, du kan se. Og glem ikke at lave en luftmaske ovenpå. Og så springer vi igen stangmasken over. Det var jo derfor, vi lavede en luftmaske. Og så ind imellem de næste 2 stangmasker laver vi så en ny stangmaske. Så det er faktisk det samme som før med undtagelse af, at vi ikke leder efter luftmaskerne. Vi går bare igennem det største hul, vi kan se fra den sidste omgang. Og nu kan du virkelig helt klart se farveovergangen. Og så igen en luftmaske og en stangmaske. Og vi fortsætter på den her måde. Og her kan du se, hvor hurtigt det går, selvom jeg kun er på den anden række. Jeg vender tilbage, når jeg er kommet til begyndelsen af den tredje række. Så er jeg så kommet til begyndelsen af den næste række. Og der laver jeg så en kædemaske ind i luftmaskerne. Og 4 luftmasker igen for højden. Og så kan jeg så gå videre med den tredje række. Og jeg gør det på samme måde som før. Det vil sige, altså efter mine 4 luftmasker går jeg så ind i det her store hul her. Og der laver jeg så en stangmaske. Og så er det bare luftmaske, stangmaske, luftmaske og stangmaske på den måde. Så kan du se, at jeg har lavet 5 rækker. 1, 2, 3, 4 og 5. Og jeg er lige ved at være færdig. Jeg mangler bare nogle få stangmasker. Jeg har allerede min luftmaske her for oven. Og jeg laver lige en stangmaske her for neden. Og så en luftmaske og en kædemaske for at færdiggøre den her række. Og jeg tror faktisk ikke, at jeg har garn nok til en række til. Lad mig lige vise jer, hvor langt jeg er nået. Jeg synes, mønstret ser virkelig flot ud, og det føles dejligt. Så jeg tror, jeg trækker det her garn ud for at færdiggøre det. Og jeg tror også, jeg lige forkorter det for at gøre det nemmere at væve det ind. Sådan. Nu mangler vi bare lige at væve begyndelsen og endestykket ind. Så det var faktisk det, og du kan se de flotte farver her. Eller faktisk den farveovergang, det var jo kun sort og hvidt. Og så alle mulige forskellige slags grå ind imellem. Som jeg sagde i begyndelsen, er det her altså et loop halsterklæde. Et halsterklæde, du kan vikle rundt om din hals 2 gange, altså et rundt halsterklæde. Jeg prøver lige at holde det lidt sammen her, så du kan se, hvordan det vil se ud, hvis du viklede det rundt om din hals 2 gange. Og jeg er helt vild med farverne. Jeg synes, vi skal lave flere projekter med de her farver. Og jeg synes, det ser virkelig flot ud. Brug endelig kommentarsessionen til at fortælle mig, hvad I synes om det, og brug den også til at foreslå andre projekter. Giv os endelig en thumbs up, og tryk endelig på den røde subscribe-knap, hvis I gerne vil abonnere og høre om vores andre projekter. Og så håber jeg ellers, vi snart ses igen. Hej hej!